så får vi mig lige med på egen film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 6.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme. Så nu ved I det. Ja. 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 Det dårligste danske VM-resultat siden 2007. Ja. De nederlag til Rumænien i kvartfinalen. Ja. En partykiller. De slukkede rigtig rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at det har sat spor i ja. Køl om det, og det har været en tur selv. Lad os få en reaktion fra den danske landstræner. Ja. Jeg synes, det er voldsomt sygt mange fejl, især i starten af anden halvleg her. Ja. Forsvarsmæssigt, som er lige præcis en af de ting, vi snakker om, at det er selvfølgelig det, vi skal komme helt på første halvleg. Vi kommer frem og takler på dem, og vi gør dem egentlig mere og mere. Men så skal jeg love for, at vi giver dem plads. Kommer til at stå alt for langt tilbage. Føler ikke ud, at der var de angrebet. Prøver I en time-out og papirerne i gang? Kan du forklare os også anden halvleg? Jeg tror, vi hviler lidt på, at vi spiller i god første halvleg. Jeg egentlig synes, det er set før. Så er de forladet VM med en 6. plads. Ja. Er det godkendt? Nu har vi fået OL-pladsen. Nej, der er du med Sebra. Louise, du er ikke noget lille barn. Sebra blander til Vivian. Hvor det jo startede med, at Lotte Grimel og Røg Jensen ikke har kunne leve op til de forventninger, som Claus Bruun har haft. Og det er for at teste den her kamp på Rusland med Stine Jørgensen på Grimel. Der er tvivl om, at det bliver noget af det, han kommer til at kigge allermest på. Ja. Det er, at der er mere skydende, og man så kan finde en, der kan binde det hele sammen. Ja. Forsøget med til det ens var en succes. Ja. Og så døde her i anden halvleg, det er en anden sag. Fra den danske lejr, den er gang fra. Ja. Hvad siger du? Ja. Det virker som om, vi ikke er til stede, og der er ikke... De handler det der om sådan nogle helt basale ting, som ikke kan tage lærme videre arbejde for det, og så... Jeg synes ikke, vi kan være det bekendt i den her kulisse, og ikke give alt, hvad vi har. Og så kan det godt være, at man laver fejl, man kan også brænde skud, og det, men jeg synes, det handler om udstråling og indstilling. Ja. Hvad betyder de hele det her VM for dig? Jamen, ved jeg, det hele kommer ind på afstand, om vi bliver nummer 5 eller 6, det er Ja. Og jeg er forladet turneringen på den her måde, for jeg synes ikke, at det klæder os. Nej. Opsang fra den næste ældste på landsholdet, 32-årige angrebene, og det spillede med nok energi i den røde trøje i anden halvleg i den sidste kamp her på Rusland. Her på Danmarks VM her på TV2 om et øjeblik, hvor vi er tilbage direkte fra, der får vi besøg i studiet. Og så er håndbolddagen slet ikke slut. Vi har også et med Rumænien og Polen. For gensyn, siger vi her fra Jyske Bank. Vi er for det hele. Vi er præsenteret i samarbejde med LMA.dk. Og så tænk det, jeg går an. På planeten Jorden. Hvis du nu er bare i udfølge af arbejde, så er vi til far til de andre patienter. Se, 2035 på TV2. Det skal vi se. Det kan vi lige lidt mere.